Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her, hvor du om fredagen kan se et lille tip til syning eller tilskæring. Og hvis du nu har tid til at sy i weekenden, så har du altså lidt at arbejde med. I dag er faktisk en ganske særlig dag. Det er udgivelsesdagen for den her bog, Sy nederdele. Den har jeg skrevet sammen med Maria, som er på forsiden her. Og det er vi helt vildt stolte af. Så i dag skal det selvfølgelig handle om nederdele. Og du kan se mere om bogen her over på bloggen, som hører med til den her video i dag. Så jeg vil jo ikke lære dig alt muligt her fra bogen, fordi den er bygget op om en masse syteknikker, som vi viser dig i bogen trin for trin. Og vi har, der er 10 forskellige nederdele i bogen. Og stof, forslag og klippeplaner og alt, hvad du har brug for. Hold da en stofting mere. For at sy de her 10 forskellige nederdele. Så det kan du se i bogen, hvordan du gør. Men jeg vil vise dig et tip til at sikre, at nederdele bliver ved med at sidde godt, selv efter du har brugt dem i lang tid, hvis nu der ikke er en fast linning til at holde dem. Det er der i den her Maria, hun er på. En fast linning op i taljen, men du kan sagtens lave nederdelene i bogen uden, og så lave dem med en belægning i stedet. Så skal du bare have sikret dig, at din talje ikke vokser undervejs, når du bruger nederdelen. Og det har vi ikke med i den her bog, men det vil jeg vise dig et trick til nu. Så du kender sikkert godt det der med, at du har syet en nederdel, og den er blevet perfekt, og den passer som den skal, for du har gjort dig umage. Men fordi der er en belægning på heroppe i taljen, og den her er altså ikke syet færdig nu, fordi det skal den ikke være for at kunne det, jeg vil vise dig i den her video. Men selv når den er syet færdig, og du har gjort alt, du har givet den en understikning her, og sikret alt, hvad du kan, der er fliseline indeni, og du har virkelig gjort dig umage, så sker der alligevel det efter lidt tid, at når det bare sådan er en belægning, den er vendt rundt med her, så begynder taljen her at give sig. Og noget stof er værre end andet, men lige så stille, så vokser din nederdel her oppe i taljen, og til sidst kan du ikke passe den mere. Så må du ind og sprætte din understikning op, din søm op, sy den ind i siden, sy sammen igen og ny understikning. Og det kan du så gøre et par gange i løbet af sådan en nederdels levetid, hvis ellers stoffet er godt og dit håndværk er i orden. Og grunden til det, det er, at heroppe i linningen, eller heroppe i taljen, der har du en hel masse. Nu vender jeg lidt her om igen, så du kan se. Der har du en hel masse skrå trådretninger, fordi den er formet. Og tit er den formet mere om bagpå, end den er foran. Og derfor vil den her kant komme til at give sig. Det kan ikke være anderledes. Stoffet er mere elastisk og fleksibelt, når der kommer en masse skrå trådretninger i det. For at undgå det, så kan du bruge de her billige satinbånd. De er ikke rigtig til andet faktisk, i hvert fald ikke i forhold til tøj. De er for polyester og for skinnende og for grimme til at bruge til noget, der er synligt. Men til det her trick er de super gode. Du klipper et stykke satinbånd, som har den længde, din færdige taljesøm skal have. Så det bånd, du klipper, det skal passe til taljemålet på nederdelen. Det kan være, at den sidder helt oppe i taljen, men det kan også være, at den er sænket. Og så vil det ikke være dit taljemål, men simpelthen mønsterets taljemål på nederdelen. Og så gør du faktisk lidt det samme som altid, når du skal sy sådan to runde ting sammen. Bortset fra, den her ikke helt rund. Du sætter lidt mærke halvvejs her på satinbåndet. Og det skal du altså ikke klippe i, fordi så mister det sin styrke. Sådan. Og så sætter du et mærke midt for. Nu går jeg ud fra, at du har lynlåsen midt bag. Så sætter du nemlig mærket her midt for. Og så sætter du dit satinbånd fast ude i sømrummet. Så ikke ind på nederdelen, men ude i sømrummet. Og det er grunden til, at de her satinbånd fra, ja, man kan sikkert få dem flere steder, men blandt andet kan man tit få dem i Søsterne Grene, at de er gode, fordi de er så smalle, og så kan de nemlig blive herude i sømrummet, uden at de på nogen måde kommer i nærheden af sømmen og selve nederdelen. Så sæt båndet fast her midt for og ude midt bag,
ude ved lynlåsen. Og så syr du det på med zigzagstæng. Så det ligesom sidder herude i sømrummet og simpelthen forhindrer nederdelen i at vokse nogen steder hen. Og er dit stof så eftergiveligt, at nederdelen allerede er vokset, så må du simpelthen se, hvor meget du kan holde den til, så du kan få holdt den ind. Og det er den faktisk næsten allerede her. Så du kan få den holdt ind til satinbåndet, så det kommer til at passe sammen. Så du kan se her, at satinbåndet og taljelinjen skal passe sammen. Og hvis der ligesom allerede nu er for meget stof heroppe i taljelinjen, så kan det godt være, at du lige skal have et par flere nåle i, for at få det fordelt rigtigt. Fordi så skal du faktisk have holdt taljelinjen og sømrummet indtil satinbåndet, så det ikke kommer til at blive for stort allerede inden du er færdig. Så sæt båndet i her, og så skal du sy det fast. Så du indstiller symaskinen til zigzag, og så starter du her i den ene ende. Og du kan lige tjekke zigzaggen ved at lige køre et par sting her på hjulet ude i siden, og så få placeret nålen, så den kommer til at sy i båndet. Og min zigzag her var faktisk lidt smal. Så jeg laver den lige lidt bredere. Sådan, så rammer den hele båndet, og så bakker jeg for at hæfte. Så man kan sagtens sådan lige bruge den første 1,5 cm til at teste stinglængden. Og så bakke tilbage for at få hæftet, når man har fundet den rigtige stinglængde. Hvis man ikke gider teste på en prøve. Og så lægger du satinbåndet her så langt ned til sømmen, som du kan, men uden at den lapper nedover. Altså du må ikke komme til at sy i selve sømmen, og du må heller ikke komme til at sy ned på selve nederdelen selvfølgelig. Og holder det godt til, så det kommer til at passe med de mærker, du har sat det fast i. Så kommer jeg hen til mit mærke her, og det hjælper sådan at tage lidt af gangen, så du hele tiden kan få holdt båndet her spændt ud, så det ikke kommer til at folde. Husk at tage knappenålene ud, inden du syr henover. Og så fortsætter du bare indtil du er helt over i den anden ende, hvor du så hæfter. Og når du er færdig med at sy, så kan du se, så sidder dit satinbånd her i taljen. Og sikre, at den ikke kan blive strukket ud af fasongen, fordi satinbåndet ikke giver sig. Så det holder fasongen her i taljen, uden at det går ind og forstyrrer selve nederdelen. Den kan falde helt frit herude på den anden side, fordi det kun sidder inde i sømrummet. Og hvis dit sømrum er bredere end 1 cm, så kan du lige klippe det til efterfølgende, så det kommer ned og passe nogenlunde med båndet hernede. Fordi der behøves ikke at sidde så meget sømrum og så meget stof herinde i taljen. Jo mindre, jo bedre. Nu er der trods alt også båndet her, der sidder og fylder. Så ikke mere sømrum her end højst nødvendigt. Så klip det til, uden selvfølgelig at klippe ind i båndet. Og så kan du sy din nederdel færdig, når du har gjort det. Så. Og det er hele vejen rundt selvfølgelig. Du skal nok stadigvæk, i hvert fald i det meste stof, have syet en understikning her, så du syr belægning og sømrum sammen, for at holde det omme på bagsiden, når du får det vendt rundt. Og der syr du simpelthen bare også igennem båndet her, når det ligger herinde. Så derfor skal du sy dit satinbånd eller et andet bånd til fast i sømrummet i taljen, inden du syr færdig, inden du laver den her understikning i belægningen. Så det var det, jeg havde til dig i dag. I videoen her, der bruger jeg de her satinbånd fra Søsterne Grene. De er så nemme at få fat i, og de er rimelig billige, og de er smalle. Og det er det, der sådan er vigtigt for, at det fungerer til den her teknik. Så de skal fylde så lidt som muligt inde i sømrummet, inde i taljen og nederdelen. Men samtidig skal det være et fast bånd, som du ikke kan strække i. Fordi
hvis det kan give sig båndet, du syr ind i din nederdel, så er du lige vidt, så vil det bare vokse sammen med taljen, og så har det ikke nogen effekt, andet end at det så fylder. Så de kan bruges, og du kan selvfølgelig også bruge satinbånd eller andre faste bånd ned fra stofbutikken, eller hvis du har noget liggende. Så bare det ikke kan give sig. Vil du have det til at fylde mindre endnu, så kan skulderbånd være en idé. Det skal bare være det, der ikke ligesom er stræk i, så den der engleelastik, den dur ikke, for den er elastisk. Men skulderbåndet har den fordel, at det er meget tyndere end satinbåndet, og så fylder det ikke så meget ind i sømmen, og det kan være en fordel især til lidt tyndere stoffer. Så se, hvad du har, og hvad du kan få fat i, og så må du prøve dig lidt frem med længden på båndet. Ja, det kan godt være, at du skal have det lidt længere end taljevidden. Det kommer lidt an på, hvor tæt du kan lide at have dine ting til at sidde i taljen. Hvis du holder dig til længden på papirmønstret, så har du slet ingen effekt af, at stoffet giver sig lidt. Så det må du prøve dig frem med, hvordan du bedst kan lide det. Ja, det var som sagt det, jeg havde til dig i dag. Du må have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen næste fredag til endnu en fredagsvideo.